Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. Ground control to Major Tom. 8, 7, 6. Commencing countdown, engines on. 3, 2. Check ignition and may God's love be with you. Men det gør det altså ikke deroppe. Og det er sådan lidt underligt ting. Der er et forsøg her, vi skal se ham lave, og det er sådan lidt sjovt, fordi det er jo det der med vand, og så dets overfladespænding. Hvis vi har for eksempel det her sprit, så er det jo ikke vand, og det har derfor ikke rigtig nogen, altså det har ingen overfladespænding. Men det betyder også, at når vi laver, I kan godt huske, at jeg lavede det her forsøg med det her pulverværk, det er jo sådan nogle små svampe, som suger vandet ind i sig ved hjælp af den der polaritet, der er i vandet. Når det er sådan, at man så tager sprit, det er jo upolært. Hvad skal der så ske med det her pulver, hvis vi bruger sprit? Hvad tænker I? Nej, det er Henning? Det er bare luft, der er lidt udrigt med. Der sker ingenting. Hvis vi tager vand og laver det samme forsøg, det kan I jo godt. Så kan I jo se, hvad der sker. Det her det bliver fuldstændig stift, fordi vandets polaritet det suges ind i de her bitte små superabsorberende polymerer. Sprit er ikke polær, og derfor sker der ingenting. Og det er jo mystisk. Men det handler altså om vandets polaritet. Og derfor er vand mega sjovt. Nina? Det her det er et superabsorberende polymer, som fungerer som sådan en svamp, ligesom mikrosvampe, der kan suge vand. Men de mikrosvampe, de kan kun suge vand. De kan ikke suge andre lidt større molekyler, som for eksempel sprit. Sprit hedder, og etanol hedder C2H5O, hvor et vand det er H2O, det er et lille bitte molekyle, som er polær, og det kan altså nemt suges op. Vi har gjort nøjagtigt det samme med de to ting her. Der er ingen forskel på det. Det næste forsøg, vi skal se, det er også et forsøg, man har lavet op selvfølgelig. Og det handler lidt om noget lignende. Men det er Morten. De der polymerer, der er det dem, der også er det? Ja, det er dem, der er i små børns blæer. Og det suger jo frygteligt godt. Og det gør jo, at det holdes tørt. Altså, det her det er jo ikke nu er det jo jeg har lidt for meget vand i, så det er sådan lidt flydende. Men ellers er det forholdsvis tørt. I kan se det igen. Man kan hælde ud sådan her. Johannes. Nej, det er ikke salt. Er det ikke? Ja, det gør det, men salt, det lægger sig lige imellem molekylerne, hvor at det her det er simpelthen noget, der optager
hele molekylet ind i sig. Og så er der sådan små gryn her. De bliver op til 100 gange større end de hjerner, de ligger hernede. Så det er noget anderledes til. Men det er godt spørgsmål. Sigurd.